Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, der ved jeg ikke lige hvad vi skal. Tjek lige på kalenderen. Nå, vi er inde i garagen ligesom i den sidste video. Bygge. Men i dag skal vi trykke på knapper. Og så skal vi også lave noget andet. Vi skal nemlig og hvis I vil se mit billeder inde på YouTube, altså af mig, så skal I bare søge på YOUTUBE mellemrum RUNE mellemrum KUHERI. Det var det. Så kan I se mine billeder, og så kan I også se mine videoer. Så hvis I går på Busse skole, den jeg går på, så hvis I går i 3. klasse, så er det dumt at få YouTube. Fordi man kan bare se videoerne inde på Safari. Altså, jeg synes, det er bedst, hvis I fik Minecraft. Og så måske også sådan nogle hoveder i toilet. Så sådan et skiftebord-toilet. Men i dag skal vi nemlig se, hvad lang kameraet er. Det er 201 centimeter. Det er det godt nok lidt. Men jeg har nemlig bygget noget. Det er den gamle gik i stykker af dem her, men jeg byggede en ny. Og hvis man trykker på den, så kan man se noget lys. Men jeg har også lavet nogle pinde her. Jeg ikke ved, hvad jeg lige skal bruge til. Så du skal ikke udlægge den i hvert fald. Det er dumt. De har brugt 2 timer på den. Bare lave sådan en lille pind. Men jeg har fundet, altså når jeg var ude at camp, så fandt jeg sådan et her metalrør under en træstamme. Altså måske kan jeg sende nogle billeder inde på Safari, når jeg var ude at campe. Måske kan jeg det. De har taget billederne med et kamera, altså sådan et, så man ligesom skal. Nå, jeg kan vise jer et kamera. Så altså, det er 2 med. Så jeg kommer tilbage med ham lidt. Altså, jeg kan vise jer nogle videoer på det her kamera. Nej.
Det er ikke den her video, jeg skal lige se. Ja, det er den her video. Big Arm Battle hedder det i Roblox. Prøv at se. Store arme, jeg har. Så der er en, der slår mig. Jeg har købt de store arme for 1100 Robux. Kedeligt, mand. Og min hånd sidder nogle gange fast i jorden. Og det er ret irriterende. Prøv at se noget her. Prøv at se noget. Jeg snurrer rundt om min hele gruppe. Så jeg bliver ligesom slået hen i jorden. Det er lidt fedt. Fordi der er sådan en rullemaskine, sådan en, der er bare sådan, og så stikkede jeg hånden lige ned i den, og så var der lave dernede, uden jeg vidste. Er det ikke træls? Men i dag skal vi bygge noget nyt, som jeg ikke har bygget før. Så en anden. Jeg skal lige hente en chili. Jeg skal lige se, om vi har nogen. Nå, vi havde ikke nogen chilier, men vi havde sådan nogle her. De er virkelig stærke. Det brænder næsten inde i munden. Det var sygt ondt. Jeg kan vise jer en anden video. Ja, det er den her video. Altså prøv lige at se. Prøv at se. Det er lige Opa, jeg spiller. Altså det kalder jeg det bare. Altså jeg tænker, at jeg snart skal spille Doors Floor 2. Prøv at se. Får den mega. Jeg får faktisk et VIP-hus. Det her jeg købt for Roblox. Prøv at se. Og så kan jeg ligesom. Der er der et klaver. Der. Du. Men vi skal også lave noget. Det er. Vi skal nemlig lave et cover til en iPad. Så
Nu har jeg lavet et cover. Men det var alt for i dag. Og husk at like og subscribe min kanal. Og hvis I vil subscribe, så skal I bare trykke på abonner. Men hvis I vil gøre det på rigtig måde, så skal I bare trykke på klokkekolet, og så bare trykke alt det nemmest.